Jeg filmer dig alt muligt. Kom nu! Mathias! Mathias! Mathias, vi er i fjernsyn. Nej, hvad laver de? Kom lige nu, træk det dernede. Ikke træk. Nej, ikke stop. Hvorfor ligger det bukser herude? Det skal herover. Hans farmor. Er det her nu? Ja, lige går der lige. Det er bare ikke løgn, det her. Mathias, vi vil lige sætte op. Vi sover lidt. Hvad sover du her? Hvad med hjælpen? Den må stå der på. Maja, du må hjælpe. Det er teamøvelse her. Teamøvelse. Det er lige meget. Jamen, jeg er tid i, så. Det ser godt ud herfra. Vi hjælper af drengen. Det er sidste nat. Og hele nat. Hvor mange skal der til for at rejse til? Jeg skal ikke slutte op klokken 5:30 om morgenen igen. Hvor tager du pinden hen? Jeg synes, det kommer højere op. Det skal herned. Hvor fanden skal vi så her? Du kunne da godt hjælpe det for at dukke, ikke? Ej. Det skal være lige godt. Nej, I skal også hjælpe mit til. Jeg sætter den op her. Vi skal drikke hjertelang. Indtil den lyse morgen. Så kom nu, drenge, spred jeres ben, for nu er det lange land. Du, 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 du. Står herovre. Ej, du skal have noget mere sprog. Hvor er den der hen, den der ting der? Jeg sidder og venter på jer deroppe. Det er teamspil. Jeg sidder og venter på jer deroppe. Så er jeg væk. Hold da op. Okay, hvor sover de henne? Ja, de sover omkring. Mathias, kom nu! TV. TV. Lad os lige komme i tv'et, mand. Ja, drenge, det var klart. Jeg vil lige sørge for, at mit lort det ligger inde i filmen. Hallo? Det er også svært at få sådan en skud op i røven på stenen. Men Kroos, er du meget ned i jo? Lad mig vælge det herovre. Bare det med på Så må jeg bare sprække noget ned. Okay. Kroos, er det faldet sammen herovre igen? Nej.